Hej og velkommen til Bamse. I dag har vi Birk med, og i dag skal vi åbne de her 2 bokse. Ja. Ja. Altså vi starter jo bare lige med den her. Den her, det er jo klart den bedste boks. Det er boksen. Og så er der de her 4 pakker. Ja, så er der de her 2 kort i. Ja, jeg overgår lige at vise. Så jeg starter. Vi vil bare begynde at åbne. Jeg gætter på blad. Det var blad. Var det? Så betyder det, der er helt Ja. men det er det bare overhovedet ikke, det kan I se, så det er lidt ligegyldigt. Jo, der var faktisk et kort. Var det? Den er faktisk sød. Det er det, jeg tror. Okay. Kan du ikke engang åbne den fra hende? Nej, den kan jeg ikke kunne finde ud af. Okay, så den der, den skal være koden, den her. Ja, okay. Så har vi den her. Hold det op. Lilling. Og så har vi den her. Du behøver ikke at se, hvorfor du åbner. Du skal bare... Shiny. Er det en krækkud? Ja. Og Det skal det nogle gode pakker. Ja, og det skal lige siges, at de her kort, vi åbner, de kommer ind på bamsemand.dk inde på Google eller Safari, inde på min hjemmeside. Ja. Kan man købe de kort. Jeg er lige begyndt at lægge kort ud, så når den her lyd kommer ud, så kommer jeg til at lægge den kort ud. Tjek det ud. Der er lyn. Nå, det er der overhovedet ikke. Så giver det overhold. Okay, der er faktisk noget. Jeg kan se, der er noget godt. Drenge og piger. Og voksne og damer. Hvad er det? Det er godt. Se. Der er 3. En Mewtwo og en eller anden mouse. En eller anden ting. Det er og så lige den her. Så er vi nede. Den synes jeg er så fed. Hvem åbner? De kort, vi åbner, kan man købe. Så ja, hvad er dem her? Hun er skraldekorten. Du skal bare begynde at åbne den. Hvis der er nogen af jer, der undrer over, hvad man bruger den kode til, det er til sin Pokémon-spil. Ja, der kom noget godt. Hvad var det? Så fik vi den her. De 3 sidste kort, dem skal vi lægge der, men det er de gode. De dårlige kort, sætter vi også til sig. Og så fik vi den her. Fedt. Okay, så er det. Undskyld, at der er nogle af kortene, man ikke helt kan få det hjem, men du kan kigge det inde på bamsemand.dk. Ja, nu kan jeg ikke gætte, hvordan jeg så det er sådan glimte vand. Sådan dem, der kommer til at sætte lige sådan i knæene, skal stå. Så jeg gætter på ild. Nej. Så har vi den her. Den her. Og den her. Og den her. Og den her. Nu har vi hørt. Og den her. Ja. Den her. Nå, det kræftede mig også af dig! Så har vi den her. Har du åbnet 3? Nej. For nu. Aller sidste pakke. Det var en dårlig oplevelse. Nej, opførelse. Undskyld.
Okay, nu er den sidste part. Vi ser alle meget godt med. Rigtig godt. Lyn? Nå, det var der bare. Ja, okay. Det var noget. Nå. Var det noget godt? Nå. Det var alt for i dag. Tak fordi du så med. Og hvis du ser nogle af kortene inde på babsonal.dk, så skal du sms'e 31 31 00 04. Det var alt for i dag. Tak fordi I så med. Hej hej.